Jeg vil gerne lave en strikkeprøve i retriller. Og det gør jeg ved at først lægge lidt garn til side. Slå en maske op, som jeg placerer på min strikpind. Stramme til. Så slår jeg masker op. Så der er lidt flere masker op, end hvad man strikkefasthed siger. Og så skal jeg strikke frem og tilbage i retriller. Og det gør man ved at udelukkende strikke retmasker. Så det her, det er min vrangside. Fordi ens første pind er altid på vrangsiden. Men jeg strikker ret. Så jeg strikker alle maskerne ret. Når man strikker frem og tilbage, så betyder det, at man først strikker en pind, og så vender man arbejdet sådan her, så når man igen kan strikke maskerne over på den højre strikpind. Og det her er som en ret side, og det kendetegnes ved, at det er modsat den side opslagstråden er i. Så nu er jeg på min ret side. Og så skal jeg bare strikke ret igen, så jeg strikker alle maskerne ret, også på denne, på ret siden. Og så bliver jeg ved at strikke frem og tilbage, til min strikprøve er så stor, at jeg kan måle min strikkefasthed. Når man strikker ret på begge sider her, så får man det, der hedder retriller. Som jo dannes ved, at der vil komme sådan en vrangrille her. Fordi at man jo strikker ret både på ret og vrangsiden. Så nu vender jeg mit arbejde igen. Og strikker igen ret herover. Når man har strikket sin strikprøve så langt, at man kan måle 10 cm, så kan man lukke maskerne af. Og det gøres ved at man først strikker 2 masker. Så bruger man sin venstre strikpind til at løfte den første maske over maske nummer 2, så man igen kun har en maske på pinden. Så strikker jeg en maske mere, og igen tager den ytterste maske over den anden maske. Og sådan gentager jeg hele pinden ud. Jeg vil gerne vise, hvordan du kan tælle dine masker og omgang, når du har strikket i retriller. For at måle min strikkefasthed, så bruger jeg et målbånd, som jeg lægger ned på midten af min strikkeprøve. Og så kan man se, at de her retriller, de faktisk består af sådan nogle klumper her. Og når man skal tælle maskerne, så skal man tælle hver anden klump på en eller anden måde. Så hvis man ser her, så skal man tælle den her klump og den her klump. Så man skal ikke tælle den i midten der, som en maske. Men det er en maske, og det er en maske. Hvis jeg nu bruger min strikpind til at pege på maskerne, for at vise, hvordan man tæller dem, så har man en maske her. Og den næste maske, det er så den her maske. Ikke den i midten, men den her og den her. Så man tager sit målbånd, så tæller man antal masker på 10 cm. Så jeg begynder herude med 10 cm, og så tæller jeg, hvor mange masker jeg har på mine 10 cm. Når man skal tælle omgang, så lægger man målbåndet den her vej, og så lodret på sin strikkeprøve. Og når man skal tælle omgang på retriller,
Så en retrill består af 2 omgange. Der er en ret omgang og en vrang omgang. Så når man tæller omgang, så lægger man sit målbånd. Så tæller man en. Så hvis man lægger den lige nedenfor en rille, så kan man tælle hver rille som 2 omgange. Hen op til 10 cm. For at slå masker op, så tager jeg lidt tråd til side og laver den første maske, som er en løkke, man laver ved at holde garnet sådan her. Fold garnet over og tage den her tråd igennem løkken og stram til. Så får man en maske, man kan sætte på pinden. Så strammer jeg til. Og jeg vil placere masken på pinden den vej, sådan at den bagerste tråd er den tråd, jeg lader til side, og den første er den til garnnøgle. Så vil jeg holde begge tråde i min hånd, sådan her, mens jeg spreder dem med mine 2 fingre. Så tilter jeg hånden og bruger min højre strikpind til at hente den her tråd, og hente den anden tråd, tage den igennem den her løkke og stramme til. Så har jeg lavet en maske. Og det gør jeg indtil jeg har det rigtige maskeantal. For at strikke min første pind, så vender jeg arbejdet sådan her. Og så kan jeg strikke maskerne over på den højre strikpind igen. Og den her side med den her tråd, det er vrangesiden. Så jeg strikker alle maskerne ret. Sådan her. Så vender jeg arbejdet igen. Og på den måde så kan jeg strikke frem og tilbage ved at hele tiden vende arbejdet, så jeg igen kan strikke maskerne over på min højre strikpind. Og det her er min ret side. Og det kendetegnes ved, at det er modsat side af, hvor den her tråd fra opstikskanten er. Og den her side vil jeg gerne markere med en maskemarkør, som jeg placerer i en maske. Så ved jeg, at det her er min ret side. Så hele tiden, når jeg strikker nu, så ved jeg, at det her er min ret side. Når du skal strikke udtagninger, så strikker du først en maske ret. Og så laver du den udtagning i den her lænke. Så den lænke løfter du op på pinden bagfra, så når pinden kommer ind i lænken bagfra, og så strikker du den ret. Og det kan godt være lidt svært, fordi det er lidt stramt her. Så jeg hjælper lige lidt med fingeren, måske også med min strikkepind, og drejer lidt i masken sådan her, og så strikker jeg den ret. Så har jeg lavet en udtagning. Og det vil ligne sådan en maske, der går på kryds, som er linken, og en maske på pinden, der er udtagningen. Og så strikker jeg videre. Det er også en god idé at lære at se, hvordan man kan genkende sin udtagning. Det kan være lidt svært, når man strikker i retriller. Man kan se, at der er kommet en ekstra maske her. For her har vi den første maske, og der har vi en maske, som har blevet til den her maske. Så er der kommet en ekstra maske her. Når man skal lave en indtagning, så strikker man en maske ret, og så strikker man 2 masker ret sammen. Så tager man højre strikpind ind i begge de her 2 masker på samme tid, og henter tråden og strikker dem ret. Og så kan man se, at 2 masker har blevet til 1 maske. Og det betyder, at jeg har lavet en indtagning. For at lukke masker af, så strikker du 2 masker ret, og løfter den første maske over den anden maske. Strikker en maske ret igen.
Og det bliver man ved pinden ud. Når man kommer til den sidste maske, så trækker man lidt i den, sådan her. Og så bryder man garnet. Og tager garnet igennem den her sidste maske. Og strammer til. Så har man lukket maskerne i. For at hæfte enderne, så tager jeg tråden på en uldnål. Og så syrer jeg lidt frem og tilbage i mine masker. Sådan her. Og så klipper jeg tråden. Og så anden hæftet.